Hej og velkommen, Caroline. Tak. Det er dejligt, at du vil være med. Og jeg tænker, at inden vi sådan går i gang, så kunne jeg godt tænke mig, at du lige præsenterer dig selv, så dem, der ikke lige ved, hvem du er, de er med. Ja, jeg hedder Caroline Fibæk, og jeg er uddannet naturopat i biologisk medicin. Så er jeg efteruddannet i Functional Medicine i USA på Institute for Functional Medicine. Og jeg har også taget kurser i hormonterapi, blandt andet i Belgien. Og jeg laver rigtig meget. Jeg specialiserede mig i særligt i kvinders hormonbalance, også lidt imens. De er jo ikke helt så komplicerede som vi kvinder er. Jeg kører et online forløb 2 gange om året, der hedder Hormonkuren, hvor vi har omkring 600-700 kvinder på ad gangen. Der har jeg et stort team af hjælpere, der hjælper mig. Og så har jeg en uddannelse til komplementær hormonterapeut. Jeg leder til daglig Institut for Komplementær Hormonterapi, som er en 2-årig uddannelse eller efteruddannelse både for folk fra det etablerede sundhedssystem og fra det alternative sundhedssystem. Fantastisk. Ja. Og så har jeg faktisk et firma mere, for det ikke skal være løgn. Ja, det er rigtigt. Så har jeg et firma mere sammen med en rigtig god veninde, hvor vi har et online magasin og inspirationsmedie og webshop, der hedder Green Goddess. Det er sandt. Men lad os kigge på, fordi du har været selvstændig en del år nu. Hvad fik dig oprindeligt til at blive selvstændig? Jeg havde at skulle op klokken 8 og nu at aflevere mine børn inden, eller stå op klokken 8, det gør man jo gerne, på arbejde klokken 8. Og når at aflevere børn og få mad i hovedet på dem og alt det der, 8-16 ræs. Det gjorde jeg i 3 måneder. Jeg har faktisk aldrig haft et rigtigt job. Jeg har altid haft sådan nogle mærkelige jobs, og boet i udlandet, og landet sådan nogle jobs, hvor jeg har været rejseguide for sprogskoler, og jeg har været medejer af en sprogskole i Italien engang, det var faktisk mit første job. Så jeg har aldrig rigtig haft sådan nogle rigtige jobs, andet end at jeg i 3 måneder efter fik min første barn prøvet at have et helt normalt 8-16 job, og det gør jeg aldrig mere. Det gør jeg aldrig mere. Og hvor gammel var du så, da du blev selvstændig? 24. 24, okay. Ja, fordi jeg har været selvstændig i 10 år. Du har været selvstændig i 10 år. Tillykke med det. Tak. Så hvornår havde du det her kan jeg komme til at leve godt af øjeblik? Ja, det tror jeg kom ret sent. Jeg har bare aldrig været i tvivl om, at jeg skulle leve af det, fordi jeg sagde mit job op fra den ene dag til den anden, hvor jeg bare fik nok, uden overhovedet at have en plan eller en strategi, og jeg vidste ikke engang, hvad jeg skulle leve. Jeg var næsten færdiguddannet, så jeg havde nogle klienter, jeg havde konsultationer sådan 1-til-1 som naturopat. Men det var slet ikke nok til, at jeg kunne leve af det overhovedet. Så da jeg havde sagt mit job op og stod der med en kvartindtjekt, så tænkte jeg bare, hvad gør jeg? Og så søgte jeg en hel masse forskellige, bare træk rundt i mit netværk og spurgte, hvor kunne jeg hjælpe til. Så var jeg med til at starte et magasin op, der i dag hedder Sund Forskning, hvor jeg hjalp med at sælge annoncer og få hele deres annonceflader op at køre. Og fik procenter af det. Og det gjorde sådan, at jeg via det konsulentarbejde kunne sådan supplere min indtjening med alt det, jeg gerne ville. Og det gjorde også, at jeg skulle arbejde sådan med det, der gav. Altså brødarbejdet, ikke? Det, der gav mig mine penge hjem, det skulle jeg ikke arbejde så meget med. Konsulentarbejde er normalt lidt bedre lønnet, end at være timeansat. Ja. Og det gjorde, at jeg fik lidt mere overskud til så også at have et par dage om ugen, hvor jeg bare kunne fokusere på, hvad det var, min selvstændige virksomhed skulle handle om. Jeg arbejdede også som konsulent for Nordic Nationals på et tidspunkt i Danmark. Så jeg tog bare fat i alle kontakter. Jeg husker, at jeg skrev rundt til alle, jeg kendte, hvad kan jeg hjælpe med? Jeg kan alt det her. Ja. Og så fik jeg det til at løbe rundt på den måde. Ja. Og så nu siger du alligevel det der med, at du hele tiden har vidst, at det her, det skulle du. Men jeg kan huske, du tidligere har fortalt, at der var sådan, i hvert fald, sådan som jeg husker det, sådan lidt et holy shit moment for dig, da du begynder at lave noget online. Ja, jeg stod på et tidspunkt og var blevet skilt fra min første mand og mit første barns far. Og havde ikke rigtig noget sted at bo. Jeg skulle ligesom være ude af den lejlighed, jeg boede i, og havde ikke noget nyt sted at flytte ind. Og så tænkte jeg netop, holy shit, hvad i verden gør jeg? Jeg kunne huske, at jeg skulle skaffe 39.000, tror jeg, eller noget af stil. Og det var forholdsvis mange penge, hvis ikke det var mere, til et indskud i den nye lejlighed.
Og jeg har altid bare, i hele min selvstændige karriere indtil dag, har jeg egentlig bare lige tjent til, at en helt almindelig løn. Ikke noget til, at jeg kunne hyre en bogholder, eller til, at jeg kunne hyre nogen som helst hjælp ind i mit firma, eller bruge nogle penge på en vækste, eller tage på et kursus. Og var lige præcis nok til at betale min husleje, og institutionsplads, og de der faste udgifter. Og that's it. Der var slet ikke noget at bruge med. Så det der med at have sparet op altså forget alt med pensioner og alle de der fornuftige ting, det var slet ikke. Men bare sådan noget med at spare et større beløb op, det var fuldstændig vanvittigt. Men i stedet for at tænke, det klarer jeg ikke, så bliver jeg nødt til at få et fast arbejde. Så tænkte jeg, hvad kan jeg så gøre? Det må være en virkelig god mulighed for, når man er presset nok, og få en gevinst ud af det, at blive kreativ. Så jeg tænkte, hvordan i verden kan jeg gøre det her, sådan så jeg vender det til en positiv situation. Og så lavede jeg mit allerførste online-kursus, og det var før der var nogle platforme til den slags, eller andre overhovedet, der lavede online-kurser. Og jeg gjorde det helt manuelt ved at sidde og sende mails ud til folk. Og det hed Raw Food-kuren, dengang der var meget hook på Raw Food, og det var sådan helt nyt i Danmark. Så det blev et ret stort hit, og jeg tror, der var 130, der tilmeldte sig. Og jeg tror, det kostede 300 kroner eller sådan noget. Men i hvert fald rigtig hurtigt, så fik jeg samlet nok penge ind til det her indskud, så sad jeg i 14 dage manuelt og sendte mails ud. Men det var jo helt vildt, da jeg lige pludselig havde pengene. Jeg husker, jeg sad sammen med en kollega. Jeg arbejdede freelance på et tidspunkt for Danmarks første Raw Food Café, der var 42 år. Men jeg sad og snakkede med min gode ven Jesper Rydal, som ejer caféerne. Og han sagde, hvis du bare kan lave sådan en kursus, det er jo helt vildt, hvis det koster 300 kroner, og du bare får 100 på, så bliver det jo 30.000. Det er jo helt vildt. Bliver det ikke? Ej, det er 3.000. Ej, hvor mange bliver det? Ej, 300 gange 100, det er 30.000. Ja, også 30.000. Man behøver sikkert være god til at hovedregne. Og det er gået meget godt alligevel. Men det var sådan en helt, det havde jeg aldrig tænkt på. Jeg havde aldrig lagt tal sammen på den måde. Jeg havde aldrig tænkt, gud ja, man kan jo godt lave et billigt produkt, fordi hvis jeg skulle sidde og lave den her Raw-kultur, eller et hvilket som helst andet online forløb, som en en-til-en konsultation, så ville det blive sindssygt dyrt for den ene person, som jeg skulle sidde og snakke med i 14 dage for at fortælle den information. Men når man kunne lave det og snakke med mange mennesker på én gang, med 100 mennesker måske, så kan man jo lige pludselig sælge det samme produkt egentlig bare ret billigt, fordi at man lige pludselig sælger det til mange. Og den tankegang havde bare slet ikke, altså det havde jeg aldrig tænkt før. Så det var ligesom om, der var et eller andet, der sådan sagde, bare klik op i mit hoved, og så forstod jeg det endelig. Man behøver jo ikke at knokle så meget for det. Samtidig kan man servicere ekstremt mange flere mennesker med et fedt produkt, fordi det bliver meget billigere, når man sælger det til flere. Ja. Hvis vi sådan kigger på den succes, man må jo sige, du har i dag i den forretning, hvad vil du sige, der er de 3 vigtigste ingredienser, i at du har fået den succes? Først og fremmest, så faktisk al vækst i mit firma, det er kommet ud af problemer. Så jeg tror, det er sådan, den første ingrediens må være stædighed. Jeg finder mig ikke i, at det ikke skulle kunne lade sig gøre. Jeg kan huske en gang, jeg sad og snakkede med en veninde, efter jeg blev skilt første gang, og al økonomi ramlede og sådan noget. Og hun sad og sagde, så må du også gå ud og få dig et 4-6 job, skulle jeg sige, hvor det var sådan, et 8-16 job. Fordi man kan jo ikke være selvstændig, køre en selvstændig virksomhed op og være en enlig mor. Og så tænkte jeg bare, fuck det, det skal jeg modbevise. Selvfølgelig kan man da det. Så jeg er enormt stædig, og hver gang det ser sort ud, så prøver jeg på at vente til en inspirationskilde til at få det til at køre endnu bedre. Ja. Og det er udelukkende ren og skær stædighed. Fordi jeg skal nok modbevise folk, der synes, at det ikke kan lade sig gøre. At gøre en virksomhed på den måde, som jeg gerne vil. Og at få et arbejdsliv, sådan som jeg gerne vil have det. Ja. Så stædighed, det er helt sikkert den første. En vis mængde naivitet er nok også meget godt. Naivitet skråstreg mod. Fordi hvis jeg vidste, hvad statistikkerne er for, hvor mange selskaber eller firmaer, der går konkurs i løbet af de første 10 år, jeg tror, det vil op mod 80% af alle nyetablerede virksomheder, der er lukket i løbet af de første 10 år, så er det ikke sikkert, at jeg måske havde gjort det.
Så jeg har aldrig rigtig tænkt over, at noget kan gå galt, eller sådan tænkt over, hvor galt det kan gå, hvis det går galt. Det synes jeg bare, ikke fordi man skal være blind for, at ting kan gå galt overhovedet. Man skal selvfølgelig altid holde øje med alle parametre, som kan hindre en succes. Men at gå og være bange for det, det er simpelthen det dummeste, man kan gøre. Så jeg er ret glad for, at jeg aldrig sådan rigtig har tænkt på, hvor galt tingene de kan gå, hvis det går galt. Og en tredje ingrediens, det må være inspiration eller passion. At det, jeg laver, er faktisk noget, som jeg brænder utrolig meget for. Det er også lige så meget min hobby. Ikke fordi, når man nu tror jeg nu er mine selskaber, som jo faktisk er en koncern, fordi jeg har et rullingselskab og 2 APS'er. Nu er det sådan ret stort, og det forpligter også, når man er leder lige pludselig og har mange medarbejdere i stedet for. Og det er en helt anden måde at arbejde på, end bare at kunne sidde med sin Mac og lige skrive noget inspiration rammer ind. Så jeg er i en anden fase nu, hvor jeg prøver på at finde inspiration i det ledelsesarbejde, også i den struktur, der skal til, når man samarbejder med mange mennesker. Ja. Men passion og det med nyde arbejdet, det er ekstremt vigtigt for mig. Fedt. Og hvordan sørger du for at passe på dig selv og din energi? Jeg ved, du har også, du har 2 børn, og har også været gravid og fået barn i hele den her proces også, ikke? Altså. Jo. Ja, altså, jeg går tidligt i seng for det første, eller tidligt, jeg går i ordentlig tid i seng, fordi det vigtigste for mig, det er at være veludhvilet. Så selvom jeg har deadlines, så ved jeg, at jeg vil hellere gå tidligt i seng og være veludhvilet, end at sidde og tjekke mails om aftenen for eksempel, og ikke få den tid, jeg skal have. Jeg er ekstremt opmærksom på at få at frigøre tid. Jeg møder også tidligt på arbejde klokken 9. Det kan godt ske, at i perioder, jeg kan have ikke så travlt, så står jeg simpelthen op tidligt om morgenen, så står jeg op mellem 5 og 6, og så arbejder jeg indtil klokken 7, hvor jeg vækker mine børn. Normalt så står jeg bare op et kvarters tid før mine børn, og så når jeg lige at træne, og så vækker jeg min familie. Og så har vi ret lang morgen, fra mine børn står op, og til jeg går på arbejde, der har 2 timer. Så bare det med at skulle have god tid omkring alting, er rigtig, rigtig vigtigt for mig. Så arbejder jeg tidligst fra klokken 9. Nogle gange så er det også bare faktisk at gå en tur og få inspirationen til det, jeg egentlig skal lave. Og så slutter jeg med at arbejde på 3-4-tiden. Enkelte gange så har jeg så undervisning på en weekenddag eller om aftenen, men så sørger jeg for at holde det tilsvarende fri i stedet for, så min hverdag ikke bare bliver et op. Det sker ret hurtigt, når man også har meget passion for det, man laver, og hele tiden kan finde på nye idéer, der skal iværksættes. Så jeg er meget opmærksom på at slet ikke tjekke min mail, og faktisk også rigtig lidt på sociale medier i weekender for eksempel, og i ferier, hvor jeg holder helt 100% helt fri. Så har jeg også nogle assistenter, der kan passe min mailindbakke, men selvom faktisk, at jeg ikke havde det, så vil jeg sætte en autoresponder og sige, jeg har ikke, find nogle andre spørg. Fordi det er vandsærligt, når man lever noget, som jeg gør, hvor man arbejder med at inspirere andre mennesker. Det kan også blive utroligt drænende til sidst. Og lige så snart jeg begynder at mærke en følelse af, at nu er det ikke sjovt længere, eller jeg tænker, nu skal jeg også på arbejde, eller jeg orker det ikke. Ja. Så ved jeg, så er det bare, og det er ikke engang noget med at være stresset, eller noget som helst, men bare den der følelse, hvor jeg sådan har lidt modstand på at skulle i gang med at arbejde, i stedet for, at jeg næsten ikke kan vente med at komme i gang med det, jeg skal. Så ved jeg, så er det fordi, jeg har for meget på min tallerken, og så skal jeg gøre noget for at tanke mig op. Og det kan være at læse bøger en hel dag, eller magasiner, eller tage på et kursus for eksempel også. Bare et eller andet, der tanker mig op og stimulerer mig og giver mig inspiration igen. Og det er også en lige så vigtig del af arbejdet, som jeg bruger allokere arbejdstid til, ikke bare fritid til. Okay. Fedt. En af de ting, som der sker, når man har så stor en virksomhed, som du har, og står så stor en koncern, som du har. Og når du står for... Jeg er lidt træt af at sige det. Jeg har en koncern. Jeg vil også have en koncern. Altså, så det der med, det betyder også, at du står foran rigtig mange mennesker. Du har jo skrevet rigtig mange bøger også. Det tror jeg faktisk ikke, du nævnte i starten, men du har virkelig, altså, du har rigtig mange bøger bag dig også. Og meget synlige også i mange medier. Det betyder, at der er rigtig, rigtig mange mennesker, som jo har en holdning til dig, og har en holdning til det, du gør. Så hvordan håndterer du det her med den kritik eller skepsis, der kan komme, og i øvrigt bare folks produktioner? Ja, jamen altså i forhold til, hvad jeg egentlig nok kunne have været ude for, tror jeg,
af folks projektioner og meninger om, hvad jeg laver, så tror jeg har været ude for ret lidt. Eller også så er jeg bare totalt blind og ser det ikke og opsøger det ikke. Jeg googler heller ikke mig selv, Caroline Fibæk, kritik, eller hvad ved jeg. Altså jeg er egentlig pissehammerende ligeglad. Og det er ikke fordi, at jeg ikke er lydhør over for kritik, men jeg er ret ulydhør over for, hvad folk skriver på Facebook for eksempel. Det er som regel aldrig noget reelt, man bør tage sig af. Men har jeg oplevet nogen, der har været utilfredse, eller ikke, men jeg har egentlig stødt ind i ret lidt af den slags. Men det tror jeg også er, hvordan man opfatter kritik. Jeg sørger generelt for at prøve på at tænke over de ting, jeg får at vide, og se, om det er noget i min måde, jeg formulerer mig på. Men jeg tror, jeg er blevet ret god til at gøre. Jeg er blevet så vant til det, fordi jeg også har udviklet min virksomhed i takt med det her med, at jeg startede min virksomhed lige da Facebook kom til Danmark, for eksempel. Så hele det her med at være på sociale medier og agere på den måde, det har sådan været det er næsten ligesom at lære at tale på en bestemt måde. Men det har hele tiden været en del af min virksomhed, den måde, man kommunikerer udadtil på også. Så derfor så har jeg ikke, jeg har tit afstået for at være for sådan dogmatisk i min måde at fremstille ting på, og prøvet på lidt at afstå for den der helt normale måde at skrive nyhedsbreve på, for eksempel. Hvis du gør det her, så bliver du mirakuløst helbredt og får det helt fantastisk, og der er lysrød sky over det hele. Måde at kommunikere på, og jeg har også prøvet på at lade være med at være sådan meget dogmatisk omkring, hvis du spiser gluten, så får du byllepest, og det er som man måske godt kunne være, men være meget mere nuanceret, forsøger jeg i hvert fald på i min måde at kommunikere på. Og så er den måde, vi kommunikerer på også via vores nyhedsbrev, mere baseret på fakta end på følelser, for eksempel. Så jeg skriver meget faktaorienteret, jeg skriver meget om functional medicine, og skriver gode råd til, hvad man så kan gøre. Og på et forholdsvis højt niveau. Det er ikke, altså mine nyhedsbreve er ikke nogen, man bare lige kommer lidt til 10 tips til en strammer røv, for eksempel, eller noget af den stil. Det er altså noget, der giver noget tankevirksomhed på et måske lidt højere plan, og det gør også, at hvis jeg så møder kritik, så er det saglig kritik i stedet for. Og det er altid noget, jeg meget gerne vil interagere i, og se på, hvordan man kan gøre tingene bedre, eller forstå tingene på en anden måde, eller sige, om der er også lavet et studie på det og det, og det kan vi så tænke på en anden måde. Ja. Det er jo ikke normalt, og det synes jeg er skide spændende at være i. Men sådan noget med, altså det der mudderkastning, som man også kan ryge ud i, som er sådan noget følelsespræget noget, det synes jeg aldrig rigtigt, jeg har heldigvis. Det har jeg ikke rigtig ved. Så er jeg ikke op der. Hvad er PT din største udfordring i din forretning, og hvordan håndterer du den? Det lyder fuldstændig luksuriøst. Det kommer til at lyde som om, det er alting er fløjtende let. Men min største udfordring er, jeg har selvfølgelig nogle flere udfordringer, fordi min virksomhed er vokset eksponentielt hurtigt i de sidste par år. Og det har gjort, at jeg har skulle ansætte flere. Og det lyder dumt, men bare sådan kommunikationsveje er faktisk noget, der fylder rigtig meget for mig. Hvordan man optimerer kommunikationen imellem medarbejdere og mig. Så i starten, hvis jeg havde 10 medarbejdere, eller 10, jeg har en masse freelancer også, sådan, fordi de alle sammen er ansat. Men masser, som jeg arbejder sammen med på kryds og tværs og indgår i mine teams. Hvis jeg blev simpelthen nødt til at indsætte en, de kunne kommunikere med, fordi hver gang jeg sendte en opgave ud, så fik jeg den bare væltet tilbage i hovedet, når den var delvis færdig. Jeg fik 10 spørgsmål tilbage om opgaven i stedet for. Så lige pludselig så fyldte alle de her kommunikationsveje meget, hvor jeg blev til at indsætte en projektholder, der ligesom kunne holde styr på de ting, så jeg kan forholde mig til den kreative proces, hvis jeg er god til, og ikke sidde og svare på 1000 kommentarer omkring de ting, jeg sætter i søsætter. Så det er en af delene, det er sådan, den overordnede ledelsesstruktur og sådan nogle ting, som jeg er ved at lære mig, hvordan man gør. Ja. For jeg er jo ikke uddannet i forretning. Jeg er jo ikke uddannet, jeg har ikke en økonomisk uddannelse eller noget som helst business mind overhovedet. Alt hvad jeg gør, det er egentlig styret af sund fornuft og hvad jeg har lyst til. Jeg er så bare meget heldig, at jeg åbenbart har et eller andet talent for det, så det går meget godt. Og så kender jeg jo dig, så jeg har også fået en masse skift fra dig. Og den anden ting er faktisk at finde ud af, at nu kører min virksomhed så godt, efter at have taget nogle år her, hvor jeg virkelig har brugt meget energi på blandt andet at få vores uddannelse op
at køre, hvor vi har lavet måske 500 sider om måneden, der skulle skrives så ekstreme mængder af arbejde, og alt har været nyt. Hver gang jeg skulle finde mig op og undervise i 8 timer, så er det noget, jeg gjorde for første gang. Og det gjorde jeg 2 gange om måneden i sidste stykke tid, og det måske ikke så meget, men det svarer til en 8 timers lektie på universitetsniveau. Så det er altså meget, og dem vi blandt andet underviser er også PhD'er og folk, der har en Master of Science, så det er ikke sådan noget med, at man bare skal være nogenlunde akkurat i det, man siger. Det skal altså være helt præcis. Ja. Så det har været et gigantisk pres at producere alt det materiale. Men nu er jeg faktisk nået til det sted, hvor vi er færdige med alt det her, og vores studerende uddanner det første hold, nogle af der har været igennem den her 2-årige uddannelse. Og lige pludselig er jeg nået til et punkt, hvor jeg faktisk har meget mere tid. Så jeg er sådan ved at genfinde ind tilbage til, hvor jeg var måske ved at være ramme der, hvor jeg ikke synes faktisk, det var sådan helt fantastisk exhilarating at gå på arbejde og skulle ordne flere bunker. Til at være der, hvor at jeg skal finde ud af at håndtere at have mere tid, og ikke bare fylde den op så med alt muligt nyt i stedet for. Men at håndtere at have mere tid og nyde, at jeg har kørt en virksomhed op, hvor jeg faktisk godt kan tage mig mere tid til mig selv, og det er helt okay. Ja. Fantastisk. Hvis du kunne møde dig selv, da du var startet op for 10 år siden, og stod der som 24-årig, hvilket gode råd vil du så give til dig selv? Hvilke gode råd vil jeg give til mig selv? Som du godt kunne have brugt. Sov mere. Jeg vil nok have sagt, prøv at prioritere at sove mere. Der gjorde jeg nemlig alt det her med at sidde op om aftenen og besvare mails og prøve mails foran, og det kan man bare ikke. Altså, det er jo et helvede med den der mail i en bakke. Lige så snart man er færdig med at besvare den, og så trykker man refresh, og så får folk besvaret på mails, og så vælter det ind igen, og så er der fyldt arbejde. Så jeg ville nok have været bedre til ikke at hæve mig selv så meget. Der var ikke helt de samme muligheder, dengang jeg var selvstændig for online markedsføring og alle de ting. Men jeg kunne nok have været, altså jeg insisterede i lang tid på for eksempel ikke at have et nyhedsbrev og ikke at have en freebie på min hjemmeside. Jeg synes, det var at lokke folk. Så altså, jeg ville nok have været mere åben for markedsføring for eksempel. Det er altså gribende det der, Caroline. Heldigvis så har jeg bare skrevet meget inspirerende og sådan noget, og rigtig hurtigt bare fået Facebook-følger og sådan noget, fordi jeg bare har været mig selv og bare skrevet det, jeg synes, det var sjovt. Men det kunne da godt have været smart, hvis jeg havde arbejdet lidt på bare for min liste lidt større til at starte med. Men altså, det har jo alt sammen været rigtig gode lærepenge at være igennem de her processer. Gudske tak og lov, at jeg bare i min proces rent ind i mennesker som for eksempel dig, og har lært alt det her med, hvor vigtigt det er, og også arbejde lidt med markedsføring. Det er sgu meget godt, lige at finde ud af det. Hvor ser du dig selv og din forretning om 5 år? Om 5 år? Ja. Der er vi endnu tættere på. Jeg har mine bøger bliver også oversat til mange. Altså jeg glemte jo fuldstændig at sige, at jeg faktisk har skrevet 6 bøger. Wow. Du lige tælle. Ja. Og den ene faktisk på vores eget forlag, fordi vi har oprettet et forlag også til vores Green Goddess virksomhed. Og jeg er faktisk i gang med den, hvad hedder det så? Det hedder den 7. bog. Ja. Som bliver sådan en min første store romanaktive bog om kvinder og sundhed, som jeg skriver sammen med en gynekolog, som jeg har skrevet min 5. bog sammen med. Som det er en ordentlig mobbedreng, sådan en uden billeder, uden opskrifter, eller noget som en lidt tungere værk, som min redaktør kalder det. Det er jeg meget stolt af, hun kalder det et værk allerede. Jeg er meget glad for, at jeg kan få lov til endelig at egentlig skrive lidt mere dybdegående og intellektuelt, som jeg har haft lyst til i lang tid. Men de bøger, de bliver oversat til mange forskellige sprog. Den nyeste er oversat til tjekkisk, men også på engelsk, så derfor så har jeg også en engelsk hjemmeside. Og den er vi lige så stille og roligt ved at køre op. Jeg har ansat en pige til at oversat meget med materiale til engelsk. Det bliver postet derpå. Så lige så stille er vi ved at bygge en engelsk platform op også. Men det tager tid, og det er ikke noget som, altså det er bare et lille hobbyprojekt, som vi skal se, hvor hurtigt, hvordan det ekspanderer. Men i løbet af et stykke tid, en overrække, så skal hormonkuren, for eksempel de online ting, jeg laver, oversættes til engelsk og gøres på engelsk også. Og
5 år. Altså 5 år, det går jo sådan her. Man tænker 5 år, det kan jeg nå virkelig meget på. Men jo større ting bliver, jo flere mennesker er involveret, og jo mere grundigt man gør det. I gamle dage, der havde 1000 produkter, jeg solgte for eksempel. Og det kræver simpelthen lige så meget markedsføring at sælge en bog til 149 kroner, som det koster at sælge en 2-årig uddannelse til 89.000. Det kræver lige stor indsats. Det er aldrig det første i de senere år, det er gået op for mig. Så hellere sælge dyre produkter da, hvis det er lige så stort sted. Og det gør også bare, at jeg har fået, at vi kommer til at skulle satse lidt mere på at bygge en stor liste op først. En masse følgere, der forstår, hvad det er. Og det satser jeg ikke så meget energi på denne her gang. I stedet for kun at sige, nu skal jeg også lave en e-bog, for jeg skal hive nogle penge hjem, så nu laver jeg en e-bog, og så sælger den til 149 kroner. Så du kan tænke mere strategisk i det internationale sats. Præcis, fordi vi har så meget mere leverage. Så det er noget med, at du ser, at kan man sige, den engelske platform, den har kørt mere stilling, og du har flere bøger ude i verden på flere sprog, og den slags. Fantastisk. Præcis. Men ikke det samme, som jeg laver nu. Ja, med det samme, som du laver nu. Så det sidste, vi skal lege en lille leg. Nej! Ja, og det er, at du skal fint. Hvad siger du? Er der også chokolade? Og der er også, altså, jeg har chokolade. Jeg har chokolade lige her. Det var ikke virtuelt. Hvad hedder det? Du skal fuldføre nogle sætninger. Okay. Ja. Jeg havde aldrig fået succes, hvis... Jeg havde aldrig fået succes, hvis jeg ikke havde været presset. Ja. Jeg hader når... Jeg hader når jeg løber tør for chokolade. Det gør jeg også. Det er det værste. Jeg elsker når... Altså, jeg elsker når, der vil jeg nok egentlig før have sagt, sådan, når der går stort salg igennem, den der sådan helt acceleration, man kan få. Men det er faktisk ikke så meget, det jeg elsker mere nu. Nu elsker jeg, når at jeg opfinder noget nyt, der skal produceres. Den der glæde ved at skabe noget, det elsker jeg. Fedt. Det sjoveste i hele verden er? At lege og kysse med mine børn. Det første, jeg gør, når jeg begynder min arbejdsdag, det er... At lave en liste. Jeg laver en to-do-liste, jeg krydser af. Og jeg har en hel væg med projekter, og hvornår de skal udfyldes. Og så korter jeg ned de her helt små bidder på dagen. Okay. Fantastisk. Tak, Caroline. Tak, fordi du ville dele dine erfaringer med alle os, der er derude. Hvis det kan føre til lidt mindre kamp og slid og stress. Det tænker jeg. Inspiration.